Velkommen til jer alle sammen, til seerne og til lytterne. I dag har vi fra landslægeembedet fået meddelt, at der er fundet endnu en, som er blevet smittet med covid-19. Derved så har vi to, som er blevet smittet her i Nuuk. Men resten af Grønland forholder det sig ikke sådan. Vi har ikke fundet nogen i resten af Grønland. Og vi har nu også forstået indtil videre, at denne nye smittekilde, som er blevet konstateret i dag, det kan være således, at vedkommende har smittet nogen her i Nuuk, så derfor så, på grund af den oplysning, så skal vi stramme op her i Grønland. Det er det næste skridt. Fordi covid-19, vi skal forhindre, at covid-19 spredes. Derfor, så i eftermiddag fra klokken 4, så starter vi et beredskab, og at Epidemikommissionens anbefaler således, at alle steder arrangementer med flere end 10 personer forbydes her i Nuuk. Vi snakker om Nuuk nu, det er i Nuuk. Det bliver forbudt, altså. Det bliver forbudt nu, at flere end 10 personer samles. Og så hvis det er det gælder både indendørs og udendørs arrangementer. Og forbuddet iværksættes fra dags dato og gælder forløbet i 3 uger. Nuuk Centret, diskoteker, barer og idrætsfaciliteter, herunder fitnesscentre i Nuuk, lukkes. Gæster på restauranter og caféer er ikke tilladt i Nuuk. Det er ikke tilladt at opholde sig der, men levering ud af huset er fortsat lovligt. Og enhver trafik ud af Nuuk, herunder med eget fartøj forbydes. Det er forbudt at sejle til andre byer. Det er ikke en anbefaling, det er et forbud. Alle uddannelsesinstitutioner og private, såvel som offentlige daginstitutioner, i Nuuk lukkes, men der foranstaltes en nødpasning af personale, der har centrale ansatte, og dagligvarerbutikker er fortsat åbne, men vi vil indskærpe, at kunderne skal holde 2 meters afstand. Og med hensyn til dette, så vil jeg også gerne nævne, at vi skal ikke gå i panik. Godstransporten, den kører, den er ikke stoppet. Og godstransporten til resten af kysten er ikke stoppet. Alle dagligvarer, de kører stadigvæk. Så disse anbefalinger, som vi har gentaget igen og igen de sidste par dage, at trykke hinanden i hånden og give kram og samles flere folk, det skal vi undgå. I skal følge vores anbefalinger omkring hygiejne, og jeg vil også nævne, at vi skal passe på hinanden, også som individer. Vi skal også passe på os selv
Og jeg vil også nævne, at folk, der er kommet her de sidste par dage, er blevet påbudt om at blive hjemme i 14 dage. Og det, og disse anbefalinger er ikke blevet fulgt nogen gange. Derfor så nu er situationen meget anderledes. Det er ærgerligt, at folk har været så uforsigtige og ikke har været og ikke taget hensyn og været tankeløse i den henseende. Det er ikke tid nu og komme med en løfte pegefinger, men det jeg vil nævne, I skal lade være med at gå ud. I skal blive hjemme. I har naboer. I har folk, der bor i nærheden. I har venner. Og I har også ældre. Vi har ældre familiemedlemmer alle sammen, som også er svagelige. Og nogle af vores venner kan jo også have svagelige ting, kan være svagelige, uden at vi kan se det. Så det er disse ting, som Epidemikommissionen har for Nuuk nu, og det er kun i Nuuk. Det er 10 mennesker. Arrangementer med flere end 10 personer forbydes i indvendigt udenfor, eller i forskellige arrangementer. Og fra dags dato, og fra nu af, så gælder det dette for de næste 3 uger. Nuuk-centret, diskoteker, barer og idrætsfaciliteter herunder fitnesscentre i Nuuk lukkes. Gæster på restauranter og caféer er ikke tilladt i Nuuk. Men de har mulighed for at få leveret ud af huset, som det, man siger på amerikansk og på mermyts, det er takeaway. Så det er muligt. Og nu er det så også et forbud, at enhver trafik ud af Nuuk forbydes, og det gælder også med eget fartøj. Det er ikke en anbefaling, det er et forbud. Og alle uddannelsesinstitutioner og private, såvel som offentlige daginstitutioner i Nuuk, de lukkes. Men der foranstaltes nødpasning for de ansatte, som må varetage nødberedskabet. Dagligvarebutikker er fortsat åbne. De er stadig åbne. Men der skal vi påpege, at kunderne, at vi skal holde afstand med 2 meters mellemrum. Det er det der vil være gældende fra kl. 16.00 i dag, i eftermiddag. Resten af byerne og bygderne i Grønland, som vi har snakket om, hvordan de skal forholde sig over de sidste par dage, det er stadigvæk gældende. Men jeg vil gentage, at flytrafik til Nuuk, fra Nuuk, og er også stoppet. Derfor, dette gælder ikke for nødtransporter, det er stadig åbent. Hvis det er læger og andre, som har behov for at rejse ud, er det åbent for dem. Og hvis test skal transporteres, det er stadig åbent. Det, der sker nu, havde vi ikke regnet med, at det ville være foregået så hurtigt, men det er det. Og det vil embedslægen også snakke om. Men Nuuk er lukket nu fra kl. 16 i eftermiddag. Tak. Henrik vil komme med yderligere kommentar. Så vil jeg forklare lidt om, hvad det egentlig er, der er sket.
Det vi har set nu, det er bare et enkelt nyt tilfælde, men det der er lidt problematisk, det er, at det er ikke åbenlyst, hvor vedkommende er blevet smittet henne. Det betyder, at vi nu har en situation, hvor der kan være spredning i samfundet. For at forhindre, at vi får en egentlig epidemi her i Nuuk, så sætter vi nu alle disse tiltag i værk. Men hold fast i, at vi har ikke nogen epidemi i Nuuk på nuværende tidspunkt. Vi gør det her for at forebygge, at vi får det. Det andet tilfælde, som nu er dukket op, er opstået i universitetskredse. Det er således vigtigt, at alle, som har været i kontakt med universitetet i de seneste uger, er særlig opmærksom på, at de skal få, hvis de får symptomer, så skal de stadigvæk henvende sig til sundhedsvæsenet. Vi opretholder, at vi tester her i Nuuk. Vi prøver at finde alle, som er smittet. Det vil sige, at vi er ikke i en situation som det, I hører i fjernsynet fra Danmark. Vi forudsætter stadigvæk, at vi rent faktisk kan inddæmme smitten. Og vi har gode muligheder for det. Vi har rigtig gode muligheder for det. Fordi vi sætter ind med det her på et meget tidligt tidspunkt, hvor vi ikke allerede ser en udbredt smittespredning. Så vi tror på, at vi kan stoppe det her, uden at hele Nuuk bliver ramt. Men det er en absolut forudsætning, at alle nu følger de retningslinjer, der bliver udmeldt omkring at håndtere det fornuftigt. Og selvom disse forhold ikke gælder uden for Nuuk, så er det lige så vigtigt at være påpasselig og overholde alle de retningslinjer, der er givet, også uden for Nuuk. Der er den seneste uge kommet rigtig mange hjem fra Danmark, fra uddannelsesinstitutioner og fra efterskoler. Det er helt afgørende, at de mennesker handler ud fra de retningslinjer, vi har givet. Fordi den situation, vi nu har her i Nuuk, ja, den vil også kunne ske i de andre byer. Og det er det, vi skal prøve at forhindre. Så det er afgørende, at alle jer uden for Nuuk også er meget bevidst om, at der kan også ske noget uden for Nuuk. Vi har testet mange uden for Nuuk. Vi har ikke fundet noget. Men vi er lidt bekymrede over de indrejsende. Og specielt over nogle af disse unge elever, som er kommet hjem, hvor vi har hørt, at det kniber lidt med at overholde retningslinjerne. Der appellerer vi også meget til forældrene om at sikre, at retningslinjerne bliver overholdt. Tak. Og Bjørn og politiet også. I politiet, der fortsætter vi med, ud over at koordinere den her samlede indsats mellem myndighederne, så har vi selvfølgelig stort fokus på stadigvæk
her i Nuuk og også i de øvrige byer hele tiden døgnet rundt og have et velfungerende politiberedskab. Så vi har, politi, som vi plejer at have i alle byerne, og vi har også planer for, hvad der skulle ske, hvis vi i politiet begynder at blive syge. Det lover jeg jer. Derudover så kan jeg fortælle jer, at som landsstyreformanden sagde, så taler vi nu ikke længere om en høflig anmodning om ikke at rejse ud af Nuuk. Det er forbudt at rejse ud af Nuuk. Man må gerne tage sin jolle og tage ud og fiske og gå på rybejagt. Ikke noget problem. Man skal bare tage hjem til Nuuk efter sejladsen. Vi samles i Epidemikommissionen lidt senere i dag for at få juraen i medfør af epidemiloven på plads, så vi faktisk, hvis der er nogen, der ikke overholder de her regler, at vi faktisk kan komme ud med foranstaltninger. Nu har embedslægen også talt om, hvordan vi skal forholde os, hvilken situation vi er i. Og jeg vil også gentage, vi skal ikke gå i panik. Ja, vi har konstateret 2 smittede her i Nuuk, men han gør også opmærksom på, at vi skal være forsigtige ude på kysten for at forhindre smittespredning. Derfor er vi kommet med forskellige anbefalinger over de sidste dage omkring hygiejneforhold, om at lade være med at trykke folk i hånden, og hvis vi er forkølet, hvordan vi skal forholde os og være hjemme. Alle disse ting, dem vil vi anmode jer om, at vi skal følge nøje. Vi skal ikke bare anbefale det, vi skal kræve det. Vi skal kræve det over for os alle sammen til vores venner, for vi skal tænke på de ældre, på vores ældre. Vi er som et folk nu ansvarlige for at hindre smittespredning. Vi er alle ansvarlige i det her. Derfor skal vi respektere alle de ting, og vi skal være vi skal ikke være tankeløse omkring det. Så dybt fra mit indre, så vil jeg sige, I skal følge dem alle sammen. Dybt fra mit hjerte, siger jeg det. Vi har set, hvordan det forholder sig i andre lande, hvor smitten spredes meget hurtigt. Og vi har kunne styre det bedre her, fordi vi er 74 bosteder. Og hvis der er nogen, der rejser fra en bygd til en by, eller fra en by til en bygd, eller fra en by til en by. Hvis man ikke følger det nøje, alle de krav, vi har, så kan vi have smittespredning. Så det er fra mit hjerte, vil jeg sige til jer. Følg dem. Det er ikke kun for sjov, at det bliver anbefalet og krævet. Man skal heller ikke sige, at jeg bliver ikke ramt. Det ved vi ikke. Der er ingen af os, der ved det. Men jeg vil sige, at I alle, jeg tænker på jer alle, og jeg anstrenger mig virkelig hårdt, og også de folk, der arbejder på sundhedsvæsenet og beredskabet her, de alle sammen, dem tænker jeg på alle sammen, fordi de arbejder hårdt for at hindre smittespredningen. Vores børn, vi skal tænke på vores børn og vores unge og vores ældre og vores svage borgere. Og de handlinger, vi individuelt gør, dem skal vi skal handle klogt og tænke os rigtigt om. Så kan vi være med til at hindre smittespredning. Men vi som individuelle personer, det er det ansvar, vi har som individer. Det er kun et spørgsmål om det, vi har. Så dybt fra mit hjerte vil jeg sige, følg dem. Følg myndighedernes påbud og krav. Og tænk med hjertet. I kan selvfølgelig altid selv mærke jeres krop, hvis I er
usunde, så lad være med at blande jer, hvis I føler jer lidt, hvis I føler jer skidt tilpas. Tak. Jeg forstår ikke klart, at børnehaver skal også lukkes klokken 16. Skal folkeskolerne også lukkes i dag? Kort sagt er det, at I nu lukker. Alt lukker nu. I nu uddannelsessteder, folkeskoler, de lukker alle sammen klokken 16 i dag, så det fremskyndes. Og jeg skal også sige, at folk ude på kysten, at det som vi har sagt over, at man skal være under 100 mennesker, alle de her retningslinjer, det skal vi stadig følge, og restauranter og bare og skal følge brandmyndighedernes anbefalinger omkring, hvor mange man må opholde sig, at det bliver halveret, det skal man også følge ude på kysten. Så det skal I følge. Og det er ikke kun anbefalinger. Følg dem. Det er vigtigt nu for at forhindre smittespredning så hurtigt som muligt. Hvis vi skal gøre det, så må vi alle sammen handle busser og de sidepladser, der blev tildelt. Det skal ikke være stopfyldte busser, blandt andet. Og trafik, rejser, det skal jeg gentage, at på fredag fra midnat, det har jeg også sagt allerede i forvejen, fra midnat, så vil al flytrafik stoppe. Selvfølgelig skal beredskabet så få mulighed for at bevæge sig frem og tilbage. Det er åbent stadigvæk, men fra Island og til Østgrønland, alle forbindelser der er også lukket. Og byer og bygder, trafik, lufttrafik mellem byer og bygder, eller almindelig trafik, det vil lukke fra klokken 24.00 fredag. Og ved siden af det, så med hensyn til skolevæsenet og skoler, der fra fredag eftermiddag, så lukkes alle folkeskoler 14 dage frem fra mandag fremover. Så det er jo det der, hvad vi kræver ude på kysten, men her i Nuuk er det anderledes. Der lukker alt ned klokken 16.00, men butikker, fødevarebutikker, de skal stadigvæk være åbne, men man skal holde afstand inde i butikkerne, det skal man respektere. Så vi skal være opmærksom på det, når vi går ind i en butik. Så det vil jeg gerne fremhæve, og jeg vil gentage, lad være med at gå i panik, vi har nok varer, vi har nok fødevarer, og det er allerede blevet taget hånd om med beredskabet her, allerede planlagt det. Så fødevarer, så vi kan handle i fred og ro. Og butikspersonalet, dem skal vi også tænke på, og andre ting. Vi skal være rolige og gå og handle. Tak. Til embedslægen. Vedkommende, der er blevet smittet, har vedkommende kun været i Nuuk, eller har det været rejse udefra? Er det sådan, man skal forstå det? Hvordan er smitten blevet sket? Fordi I var ikke rigtig klar over, fordi der kunne ske en smittespredning, en epidemi, hvis det er. Vi ved ikke, hvor det sidste tilfælde er blevet smittet henne. Vedkommende har været uden for Grønland, men det er for længe siden, så at sige. Og det er derfor, vi nu har begrundet mistanke om, at der er smittespredning blandt personer i Nuuk. Og det er det, der gør, at vi siger, nu skal vi tage alle redskaber i brug, når man har en sådan situation. Fordi vi har en reel mulighed for, at der ikke kommer en epidemi i Nuuk. Jeg vil gerne spørge,
folk, der har meget unge mennesker, som er kommet tilbage, og deres forældre har svært ved at styre dem. Vi lige patruljerer mere på gaderne. Jeg går for det første ud fra, at efter de meget alvorlige formaninger, vi har fået fra landsstyreformanden nu, så går jeg for det første ud fra, at forældrene og de unge mennesker fra nu af sørger for, at man bliver hjemme, hvis man har været rejst ind i Grønland, og så man bliver hjemme i de 14 dage. Og det gælder hele Grønland, hvis man rejser ind i Grønland der. Det vil stadigvæk være sådan, at vi patruljerer gaderne fuldstændig, som vi plejer det. Og hvis vi ser uhensigtsmæssig adfærd, så vil vi tage kontakt til folk. Jeg har sindssygt mange spørgsmål, så jeg håber, I vil svare på en masse af dem. I forhold til, at man ikke må rejse ud af Nuuk nu, så har I jo lukket for transporten ud af landet fra fredag, altså natten til lørdag med flyvninger til f.eks. Danmark. Kan man så stadigvæk flyve fra Nuuk til Danmark indtil midnat til lørdag? Og hvad gør man for ligesom at sikre, at folk, der skal ud af landet, altså turister eller folk, der skal til Danmark, hvordan de når at komme afsted inden? Og lige så vel på grønlændere, som er uden for landet, hvordan kan de nå? Hvad gør man for, at de kan nå at komme hjem til Grønland inden lørdag? Kort sagt, så vil jeg sige, trafikken stopper klokken 16:00 fra Nuuk i dag. Det er fra Nuuk. Det lukker. Man kan ikke tage til Danmark fra Nuuk, kun hvis jeg ikke er ansat inden for beredskabet og så videre, så kan jeg ikke tage afsted. Det er lukket. Men folk fra Ilulissat, fra Upernavik, og nordgrønlændere, sydgrønlændere, Brahmanito, de kan stadig nå at komme til Danmark før fredag, hvis de vil. Der er en mulighed endnu, men der vil jeg også gerne fremhæve, at det er kun, hvis det er nødvendigt, at de skal afsted, så kan de tage afsted. Med hensyn til ferier og andet, det er ikke noget, der man anser det som vigtigt, så det er derfor, så skal man have en begrundelse for at kunne tage afsted. Men heldigvis, vil jeg gentage, heldigvis er de fleste i landet, borgerne her i landet, de har fuldt vores anbefalinger. Det er næsten ingen passagerer tilbage, der rejser frem og tilbage mellem Grønland nu. Med hensyn til turisme, hvis de er her, så kan jeg nævne, at fra nu, fra klokken 16, så er der lukket. Det er det. Har I noget at tilføje, Henrik? Eller? Og så vil der selvfølgelig være en lang række ubesvarede spørgsmål, og som vi vil finde løsninger på hen ad vejen, og som vi ikke har på nuværende tidspunkt. Men det er klart, set ud fra et smittespredningssynspunkt, så er det ikke noget problem, hvis folk forlader Nuuk og ikke kommer igen. Så selvfølgelig vil vi få håndteret at få dem ud, som på en eller anden måde har behov for at komme ud, men hvornår det bliver og hvordan, det foreligger der ikke en plan for på nuværende tidspunkt. Hvad med de arbejdspladser i Nuuk? Nu kan man ikke samles over 10 mennesker. Det er noget, som I kræver. Hvad med arbejdspladser, for eksempel kontorpersonale, som så arbejder over 10? Gælder det også for dem? Kort sagt kan jeg sige, at det er ikke en anbefaling, det er et krav her i Nuuk nu, at man ikke kan samles over 10 personer fra i eftermiddag i et mindre rum eller i et køkken eller andre steder. Det er gældende i Nuuk nu, og arbejdsgivere og private med hensyn til deres ansatte, så skal de også være opmærksom på og forberede sig på, hvordan de kan følge de her krav. Men det, der centralt er, at vi skal forhindre smittespredning. Vi ved ikke,
om der er flere, der er blevet smittet her i Nuuk, så vi skal forhindre, at det sker. Og så arbejdsgiver og private, de skal være maksimum 10 samlet på et sted. Det er ikke kun en anbefaling, det er et krav, det er et forbud fra kl. 16 i dag, som er gældende fra kl. 16 i dag. I forhold til denne her person, der er smittet, så siger du, at det er en, som ikke er blevet smittet, som I havde regnet med. Hvad gør I for at opspore de mennesker, som personen så har været i kontakt med, for ligesom at finde ud af, hvor kæden går hen fra den person? Politiet er hjælper landslægeembedet med at foretage den slags ting der. Politiet har helt uden at blinke stillet alle de ressourcer til rådighed, vi har brug for at få de oplysninger, vi skal bruge. Så I er i gang med at kontakte dem, der er? Ja, okay. Vi har den fordel. Nogle af de redskaber, man skal bruge for at lave sådan en opsporing, som Henrik han nævner, nogle af det er faktisk de samme værktøjer, vi bruger til almindeligt traditionelt efterforskningsarbejde. Så for en politimand er det ikke en fjern opgave at lave det her. Så de svar, som I afventer i morgen, så I vil I få svar på de ting, som vedkommende har smittet andre individer i morgen, eller får vi så svaren i morgen, eller Henrik? Vi har ganske mange til testning. Som vi ikke har svar på endnu. Vi får nogle svar i morgen, og så bliver der et hul i forbindelse med, at der ikke er fly i dag. Men det håndterer vi alt sammen, fordi de personer har fået at vide, at de skal blive for sig selv. Det vil sige, at de mennesker, som er ved at blive testet i øjeblikket, er ikke nogen risiko, fordi de er fuldt ud opmærksom på, at de kan udgøre en risiko. Hvor mange er blevet testet? Pernia, kan du huske det? Hvad var det, du sagde? 44. 44 har vi testet, og så har vi faktisk også nogle testninger kørende på personer, der er rejst ud af Grønland, hvor vi tester dem i Danmark. 44 test, som ikke har fået svar? Nej. Jeg tror, vi mangler 10 i øjeblikket eller sådan noget. Det 13 afventer svar. Det har Pernærk styr på. Universitetsstuderende og deres lærere, skal de være hjemme og komme i karantæne? Nej, det skal de ikke på det her grundlag, men når jeg nævner specifikt universitetsmiljøet, så er det for, at i en bred kreds at gøre opmærksom på, at alle, som i de seneste uger har færdes i universitetsmiljøet, hvis de bliver syge, så skal de ringe på telefonnummeret, som står på landslægens hjemmeside. Jeg skal bare høre, i forhold til det her med, at folk, der er kommet hjem fra udlandet og blevet sat i hjemmekarantæne, så er der nogle bekymringer om, at de medarbejdere, som har haft en vigtig arbejdsopgave, ikke er blevet sat i karantæne. Det er blandt andet nogen fra selvstyret her. Hvordan vurderer I, om folk de må have lov at gå på arbejde, eller om de skal i hjemmekarantæne, før de går på arbejde? Vi har i en række sager vurderet det konkret, og det er i nogle af de sager, hvor vi så har foranstaltet undersøgelser i Danmark. Men det er helt klart, at det er et af de risikoområder, vi har meget fokus på. Og lige nu har vi et samarbejde på allerhøjeste niveau i Statens Serum Institut, om vi kan gøre andre tiltag herunder, om vi skal starte med at undersøge raske personer, men det er endnu ikke helt afklaret. Under endnu jeg partier kommer
det, som man er bekymret over i samfundet. En, der har været udefra, rejser hjem og er i hjemmekarantæne, men familien kan komme ud. Kan du uddybe lidt nærmere omkring dette forhold, om der ikke også er en smitterisiko fra dette familiemedlemmer? Det er sådan så, at vi har anbefalet dem, der kommer hjem, at de holder sig for sig selv. Og det er jo fuldstændig rigtigt, at man kan ikke fuldstændig udelukke, at der sker smittespredning til de nærmeste. Men vi ved, at kun dem, som er syge, har en høj risiko for at smitte videre. Så det er jo en afvejning af, hvad der også er realistisk, som gør, at vi siger, at man må godt være i sit hjem, selvom der er andre beboere i hjemmet, velvidende, at det selvfølgelig vil være det bedste, hvis de alle sammen sad over i hver sin hytte på Nordlandet. Er der andre spørgsmål? Hvis det ikke er andre spørgsmål. Anne-Marie, sidste spørgsmål. Til embedslægen. De to, der blev smittet, hvordan har de det? Er de i sygehuset, eller er de meget syge, eller er de hjemme? De har det heldigvis rigtig godt og er hjemme. Og det vil sige, at vi har ikke nogen i Grønland, som er på sygehuset på grund af coronavirus-smitte. Og vi håber, at vi faktisk med disse tiltag kan forhindre, at der overhovedet kommer det. Og det kan vi, hvis vi gør det, som vi skal nu. Til sidst skal jeg så sige, at man her i Nuuk er... Vi har forstået, at vi har konstateret ind, der er to smittede i Nuuk nu. Og vi ved ikke, hvordan smitten er kommet til den nye smittede, fordi vedkommendes ankomst til Grønland har været for lang tid. Så derfor er vi i mistanke om, at det kan godt se sådan ud, at der er foregået smitte ud blandt befolkningen. Men vi skal også gøre opmærksom på, at vi skal ikke gå i panik, undlad at gøre det. Tag det roligt, lyt til hinanden, hvis vi har det skidt, og så skal vi lade være med at bevæge os blandt folk, men ring til embedslægens telefon og sige, jeg har det sådan og sådan, og så kan man så tage det skridt videre derefter. Her i Nuuk fra kl. 16 følgende gælder træder i kraft, at arrangementer med flere end 10 personer forbydes i Nuuk. Det gælder både indendørs og udendørs arrangementer. Forbuddet iværksættes fra dags dato og gælder foreløbigt i 3 uger. 3 uger frem. Og Nuuk-centret, diskoteker, barer og idrætsfaciliteter, herunder fitnesscentre i Nuuk, lukkes. Gæster på restauranter og caféer er ikke tilladt i Nuuk, men levering ud af huset er fortsat lovligt. Det er muligt stadigvæk. En takeaway er muligt, og det er også forbudt nu, at man med eget fartøj forlader nu og rejser til andre bygder og byer. Det gælder også for Kapisilit. Til Rødtagsvart, det er også forbudt. Og alle uddannelsesinstitutioner og private, såvel som offentlige daginstitutioner i Nuuk, skal lukkes kl. 16 i eftermiddag.
men der foranstaltes en nødpasning, fordi man skal for personale, der har kritiske stillinger i samfundet. Og men derudover så er dagligvarebutikker, de er fortsat åbne. Men det er et krav, at kunderne skal holde 2 meters afstand fra hinanden. Disse krav, forholdsregler, nu er det ikke kun anbefalinger, nu er det et krav. Det kræves. Og der vil jeg anmode befolkningen om at respektere det. Så vi ved endnu ikke, det er vores ansvar, individuelle ansvar, det er os, det kommer an på at hindre smittespredning og være hygiejniske og tænke på vores medmennesker. Som individer, så skal vi ikke være egoistiske, men vi skal også tænke på andre mennesker. Så derved så er dette pressemøde slut, og hvis der kommer noget nyt, så skal vi nok sige det til jer, men vi er der er så alt klokken forholdsreglerne træder i kraft klokken 16. Vil I have et pressemøde klokken 13 i dag? I morgen. Tak fordi I kom. Tässä du koronavirusin muuttunga tillugu killifikpillugu tusagas jortunikka tersortitsinär. Iqqaamal lugu koinna rimi nudarsiassaatigut koinna annakhat kiiallikkut aduarnaqarsinnaamata. Idaatigut koronavirusin muuttunga sutiqartut. Unnugudu pisarnermalillugu narunaaqutaq arfinermarlunut qanoroq aallagaatsineqarumarpu ulloq atorluarisiuk. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside knr.gl, og Ragnarok vil blive sendt i aften kl. 19:00. Vi siger tak herfra.